Har du fået en sutter før? Nej. Okay. Hvis du bider 3 gange for at bide jorden, altså. Salam alaikum. Og de kørte lille ud. Holy shit. Er du okay? Nej, det kan jeg love for, jeg skal rigtig. Prøv at tykke munden i fucking gris. How is the legal? How is it beating women? Amazing, man. Yeah. You should try it sometime. Nej. Hvem vælger? Ja. Hvor har jeg lige set en pige med de sygeste patter nogensinde? Er I ærlige, bror? What? Flude i hendes fucking trøj. Bror, man. Bare sådan. Nej, bare sådan. Sigma! Hey, hey, Yo, Lasse. Du siger det shit. Rose. Rose. Yummy cake. Yummy cake. Rose. Real Madrid. Det, nej! Nej. Nej! Det er PSG. Det er PSG, tak shit. Ja. What did he want? Did he get? Nej. Nej, vi er bare bollevenner. Jeg fik en boner af at se dig. What the? Okay, nej. Lad mig bare skyde med skud her. Man kan få en snap. Så har hun nok penge af. Ja, nej. Ja, fedt. Ikke for meget. Selvfølgelig. Pakke, ja, okay, nej, det er for meget. Den er for meget. Desværre undskyld, men jeg elsker dig. Ja! Ej, du mødte mig lige om ham der, den lille dreng, der sådan, ja! Yo, Lasse, du siger det shit, man. Han vil bare gå ud inden. Du siger det shit. Der er Makalako Salam. Prøv at udtale det ordentligt. Wallahi, bror. Jeg tror præcis det samme. Det gør også min fætter. Ja, wallahi, bare hold din kæft. Gå og lær noget dansk. Det er bedre for dig. Kharr! Det er sådan her, din hudfarve skal se ud. Mærkeligt, hvad er det, du sidder og siger? Dit hudfarve er mærkeligt. Hvad er det, du går og laver? Dit hudfarve. Og du ligner en, der er klar på at sutte noget pik. Du ligner nærebold. Altså, kom og sut på min fucking boller, mand. Nej, hvad med, at du siger sådan her? Hvad med, at du Rap out, bitch. ikke og fucking skriger mit navn ind? Må jeg gerne smash? Hvad? Nej, hvad? Hvad? Jeg kan ikke noget. Here, That's Gør de crazy. noget? Det var vind. Tak shit.